Altså en af de ting, der også er, det er den her myte, som mænd selv, også mænd måske selv i høj grad med til at have skabt, at stress det er ikke noget, der rammer mænd. Det rammer kvinder, se på statistikken og Superman og så videre. Men det mændene selvfølgelig skal vide er, at det er faktisk ikke særlig mandigt at være stresset lang tid. Den forstand, at når du er stresset lang tid, så falder din produktion af testosteron. Så hvis du gerne vil være mere mand, så skal du passe på med at være kampstresset eller være stresset og gå i sort og kollapse, fordi rent neurologisk, rent hormonelt, så bliver du faktisk mindre mand på det tidspunkt, og det kan tage lang tid at genoprette, hvis du ikke stopper op i tide. Ja, potensen falder simpelthen. Ja. Det handler om mænd, når Mike Madsen og Umaro Kadogan er gæster i Fit Talk. Husk, det er muligt at se mere DK4 Fit hverdage fra 7 til 8 og 12 til 13 samt lørdag fra 8 til 11.